det her med at hive magthaverne ind i den kritiske offentlighed, eller ind på scenen, mm-hmm. hvor vi diskuterer politik. Hvem gør det? Er det journalisterne, der skal være skarpere? Skal vi holde nogle flere debatmøder, så folk kan blive oplyst i bredere forstand? Eller hvordan får vi fat i dem? Hvem kan handle i det her? Hvem kan ændre noget? Jamen, jeg tænker jo meget fra det. Altså, jeg synes, hvis man tænker på det sådan hele vejen ned fra bunden og fra borgerniveau, min far hjemme i Risgård, og så hele vejen op til Bruxelles, så synes jeg, der er enormt lang vej. Ikke? Så jeg tænker jo meget på, hvad kan man gøre i offentligheden? Altså, hvordan kan man sige, at hele det her, der vi taler med jobpakker og beskæftigelse, og sådan noget, det er jo en europæisk problematik. Og når du taler om nyliberalismen som noget sådan lidt underlydigt, ikke, så er det jo, socialdemokratismen har jo det store problem, at hvordan laver man intelligente offentlige investeringer på stor skala, uden at man kommer til at smide en masse penge efter nogle meget usikre og meget kortvarige arbejdspladser, ikke? Det Hollande laver i Frankrig er jo nærmest en katastrofe. Jo. Altså, det virker jo simpelthen ikke. Og der kan man godt sige, okay, det vi ikke kan i Danmark, ikke? Den politiske afmagt, man føler i Danmark, det kunne være, man kunne noget af det. Det kunne være, man kunne noget af det i Europa. Så politikerne kan noget, vælgerne kan noget, og journalisterne kan noget. Jeg synes, der er mange af de spørgsmål, vi diskuterer, som er fælles europæiske spørgsmål. Nærmer vi os noget med den intellektuelles ansvar også? Altså, hvad oplever du som din rolle i det her? Jeg så i bogen, du har Kierkegaards motto med, at man skal være en intellektuel aristokrat på sin vis, men man skal være en aristokrat på gaden, der ikke er bange for at blive set og høre folket, og så, men fortsat være hævet over dem. Det bliver sådan noget identitetspolitik, hvis man taler om de intellektuelle. Men jeg synes, man må sige, hele vores og journalisterne, og i høj grad også forskerne, synes jeg, og politikerne selv, er jo indstillet på den manege, hvor der er valg, og hvor de skal genvælges. Så det er jo en indstilling af blikket, som vi alle sammen har, og det gælder ikke kun journalisterne, det gælder ikke kun intellektuelle. Det gælder også politikerne og dem, der sidder i centraladministrationen. Men noget, som jo intellektuelt er relativt åbent, det er jo at sige, der er en stor diskussion ude i Europa. Der kommer jo en bog hver 14. dag. Gerd Mark, Habermas, Ulrik Beck, Geovo Bruba. Altså, der er jo en intellektuel diskussion. Det er jo simpelthen bare at bære den ind til folk. Ikke? Det er jo ligesom et, jeg vil ikke kalde det et første skridt, for jeg synes da faktisk, at der er noget i gang. Der er så en anden ting, som vi slet ikke har berørt, og det var jo, at jeg er født i 74, i min ungdom, der var der jo sådan en vældig kulturel patos omkring Europa. Der var sådan noget med Kundera og Kieslowski og den der stærke Café Europa, den der fornemmelse af sådan et stort kulturelt hus, hvor Danmark var sådan lidt pinlig, lille, tavlig sidebygning, hvor folk hørte chubidua og gik i joggingbukser. Så var der den ordentlige, så var der virkelig højt til loftet i det europæiske hus, og den er der jo ikke længere. Altså, jeg tror ikke, at de unge mennesker opfatter sig som europæere på samme måde. Jeg tror slet ikke, der er den der fornemmelse af, at nationalstaten er fortiden, og Europa er fremtiden. Så egentlig havde vi et større kulturelt afsæt. Så vil jeg lige, før jeg åbner for alle de mange spørgsmål her fra salen, så vil lige høre om noget af det, der måske kunne være sådan en trædesten til at ændre på ting. Du er i din bog inde på en form for ny demokrati, og det er jo også i nogle af artiklerne her, med nogle vredesborgere og nogle klageborgere. Mm-hmm. Ja, ja, ja. Hvad ligger der i de begreber? Nå, igen, at sådan en populær og dum, efter min opfattelse dum fortælling, den er, at folk bliver mere og mere ligeglade, mere og mere apatiske, mere og mere forbrugeristiske, der bliver færre og færre medlemmer af de politiske partier, der er færre og færre, der stemmer til sognerådene, og der er... Demokratiet gik ned, fordi folk var ligeglade. Altså en forestilling om, at vi havde et enormt spændstigt og vitalt levende demokrati for 30 år siden, og nu tænker folk kun på sig selv. Og det mener jeg ikke holder. Jeg mener bare, at det politiske engagement har flyttet sig. Der er jo en enorm udbredt klagekultur, ikke? Og så kan man sige, jo, men det med at klage og sådan noget, det er jo også den måde, man laver systemkritik på, hvis man ikke kan komme med et alternativ, ikke? Altså, det er jo nemt nok at sige, at det der med klage og gøre sig til offer og påkaldelser og krænkelser,
at det er dumt og lavt. Man skal bare sige, det er modsat, ikke? Det er at sige, kan du så komme op med en ny 2020-plan? Kan du så løse arbejdsudbudsproblemet? Kan du lave en ny bankunion, ikke? Altså, det siger jo bare, at folk er ikke ligeglade. Folk lader sig ikke pisse på. Folk har en stærk bevidsthed om deres rettigheder som borgere. De har bare svært ved at finde ud af, hvordan man skal handle på andre måder, end at fremvise sin egen svaghed og sin egen bliven krænket hele tiden. Og der er det, at man i Tyskland har det her begreb, man kalder Wutbürger, altså raseriborgere, ikke? Og som er dem der klager på internettet, laver underskriftindsamlinger på internettet imod hvad som helst. Og der siger jeg bare, at der er jo en aktivisme der, og der er en kritisk bevidsthed, hvor man kan sige, kunne man ikke give de folk nogle lidt bedre ting at arbejde med, end bare deres klageoption, ikke? Altså, det er ligesom at sige, der er faktisk et engagement derude, og hvis man nu siger, at folk er meget vrede, bankerne er et enormt godt eksempel, at der er sådan en total fornemmelse af politisk afmagt, når så vil den danske bank tage penge, og så står de der SF, og de skal jo mene noget, der er lidt bedre, men det er jo en privat virksomhed, ikke? Og Vestager siger, det er bare en privat virksomhed, og Thorning siger også det samme, der er ikke noget at gøre, det er jo markedet, ikke? Det passer jo ikke helt, fordi det er jo os, der giver bankerne det privilegium, det er at håndtere vores penge. Det er faktisk en politisk kontrakt, ikke? Men der er den der fornemmelse af politisk apati, og når der er den, så kan jeg da godt forstå, at folk, der er utilfredse, ikke melder sig ind i et politisk parti, ikke? Men samtidig, så er der jo enorm kulturel og moralsk indignation i forhold til bankerne, ikke? Så indignationen er der, og vreden er der, men der er også en, hvordan fanden skal man realisere det på andre måder. Det er bare ikke sikkert, at det er så meget bedre for bankerne, at det er en kulturel og moralsk indignation, end at det er en politisk indignation. Mm. Så der er en modkultur, og der er en vrede. Den kan bare virkelig politisk fattig en gang imellem. Mm. Du siger i bogen, at der ligesom er to typer af demokratiske mennesker, kalder du dem. Der er den demokratiske romantiker og den demokratiske rationalist, hvor Kasper Christensen figurerer som romantikeren og Frank Hvam som rationalisten. Mm-hmm. Hvad kan vi bruge de her to demokratiske mennesketyper til, i forhold til at blive lidt klogere på det europæiske demokrati, eller vores mulighed for at påvirke det? Nej, men det, altså... Dem, måske starte med at sige, hvad det er for noget, det her. Ja, det vil jeg også hellere starte i det små, fordi hvad kan man bruge det til? Det er sgu altid, kan man reparere en bil med de her to begreber? Nej, det kan man ikke, men man kan måske bruge det til nogle andre ting. Altså, det er jo ikke værktøjer, men begreber. Og det, der var min pointe ved det, det var at prøve at vise, at vi er jo vant til at sige, at demokraten er en type menneske, og demokraten er konfronteret med antidemokraten. Og der vil jeg så vise i den her bog, at vi alle sammen både demokrater og antidemokrater. Ikke? Vi demokrater, vi vil i hvert fald gerne være det, når det drejer sig om politik, men vi er for eksempel ikke demokrater, når vi ser fodbold. Hvis jeg ser fodbold med min søn, så siger jeg til ham, Zlatan han er skidegod, fordi Zlatan er kompromilløs. Ikke? Zlatan bider smerten i sig. Ikke? Hvis så min søn han går op i klasselokalet dagen efter og er kompromilløs og bider smerten i sig, når han får bank af de andre, så er han jo bare dum. Ikke? Så kommer han tilbage og siger, jeg var kompromilløs, jeg bider smerten i mig. Ja, men nimmer. Nu skal du høre, man skal gå på kompromis i klasselokalet, men man skal ikke gå på kompromis på fodboldbanen. Ikke? Man skal bide smerten i sig, når man tester sig selv fysisk. Man skal ikke bide smerten i sig, hvis man bliver mobbet. Ikke? Så helt banalt, så findes der forskellige værdier på forskellige områder. Ikke? Mange sammenstød i vores kultur, der handler om, hvornår hjertet skal bestemme, og hvornår reglerne skal bestemme. Ikke? Og pointen er, at det begge to er demokratiske figurer. Nå, og hvad er det så med EU at gøre? Jo, at det er sådan set arven. Det er jo sådan set den europæiske arv. Det er den konflikt, du har hos Rousseau helt grundlæggende, ikke? Hvor han siger, som Simone de Køre, hjertets følelse. At hvis det føles forkert her, så er det ikke rigtigt, ikke? På den ene side. Og på den anden side, så vil han jo have, det almene viljen, det er fællesviljen, der skal bestemme for os. Så det er en helt fundamental demokratisk konflikt. Hvornår er det regler, og hvornår er det hjertet? Og for eksempel, når vi forkaster arrangerede ægteskaber, ikke tvangsægteskaber. Det vi synes, der er skandaløst ved arrangerede ægteskaber, det er jo, at man sætter rationalitet der, hvor hjertet skulle have været. Der man siger, okay, halvdelen af børnene i det her samfund vokser op uden far og mor, det synes vi ikke, uden begge deres forældre. Det er alt for risikabelt at overlade barns opvækst til noget så tilfældigt og konjunkturbestemt som liderlighed og følelser. Der må vi sætte rationalismen ind, ikke? Og sige, hvem passer sammen? Hvem kan finde ud af at leve sammen? Og hvis man anskuer det på den måde, kan man godt se, at det egentlig er en rimelig betragtning, ikke?
Så på den måde anskue vores kultur og mange af vores kulturelle konflikter som samstød mellem to forskellige demokratiske skikkelser. Dem, der henviser til fornuften, og dem, der henviser til vores sande jeg. Og så med de ord, det synes jeg var nogle gode ord at slutte på, nemlig, så vil jeg godt høre spørgsmål fra jer derude. Det har været fremme flere gange, at markedet i høj grad bestemmer politikken i de her år. Og der er mit spørgsmål egentlig, er EU i virkeligheden ikke Europas eneste chance for, at det udemokratiske marked fuldstændig bestemmer over os? Jeg kan sagtens følge dig. Jeg er egentlig også enig med dig langt hen ad vejen. Jeg synes, det de laver på bankerne nu for eksempel, det er jo typisk noget, som man ikke ville kunne lave på nationalstatsniveau. Det er jo noget, som vi i Danmark ikke ville kunne lave alene. Så det er en enorm force at have en politisk institution med den power, som EU har. Ikke? Det er rigtig nok, den er så stor. EU er så stor, så den kan matche. Den kan matche markederne på en anden måde, så principielt er jeg enig med dig. Jeg synes bare temmelig ofte, at det der så sker, når du flytter magt så langt væk fra borgerne, og du ikke har nogen kritisk bevidst, eller ikke har nogen kritisk offentlighed omkring magten, at så overlader du den jo også til pengestærke aktører, og du overlader den til lobbyvirksomheder og folk med store og stærke interesser i det. Så principielt ja, der er EU vores eneste chance, men det er nok et lidt andet EU. Et EU med større kritisk bevågenhed. Et EU, hvor man drager mere til regnskab. Og nok også, jeg tror noget, der helt grundlæggende er afgørende for, at man kan blive herre i eget hus, det er, at vi helt på folkeskoleniveau bliver bedre uddannet i økonomi. Fordi hvis du vil kritisere bankerne, hvis du vil kritisere den måde, som bankerne fungerer på, så må du forstå, hvad en bank er, og hvordan det økonomiske kredsløb fungerer. Ikke? Det er jo en enorm... Der er jo sket i de sidste 30 år, er der sket en enorm forskydning i den økonomiske kultur, til at du skal give afkast ud til aktionærer hele tiden. Ikke? Det er jo ikke rigtig noget, vi har diskuteret. Jeg ved heller ikke, hvor meget vi egentlig har forstået, hvad det betyder, men det er jo noget andet, end hvis du har en gammeldags direktør for en virksomhed, så identificerer han sig med virksomheden, og det er ham, der stikker gevinsten i lommen. Når du så, ikke med EU, men med Basel 1 og 2, så får du nogle regler om, at bankerne skal give så stort afkast til aktionærerne som overhovedet muligt. Det betyder, at du skal pumpe værdierne, ikke? Fordi ellers så holder du værdier tilbage for din aktionær. Det bliver en lille smule teknisk, men det jeg mener, det er, at den type mekanismer bliver du nødt til at udvikle en forståelse for hos borgerne, før du kan ligesom drage de stærke pengeinstitutioner til regnskab kritisk. For hvis du ikke har det, hvis du ikke har det nedefra, hvis du ikke har det imperativ, at de skal drages til regnskab på de præmisser, så tror jeg ikke, at EU kan matche kapitalismen på det niveau. Så dit svar til spørgsmålet er, principielt ja, praktisk lige nu nej, det kræver meget mere nedefra. Jeg tror lige, jeg vil knytte en lille kommentar til den her med, om EU er vores chance for at få kontrol med markederne. Fordi man kan i hvert fald se med eurokonstruktionen og med den centralbank, man har lavet for eurozonen, at der har man lavet noget andet, end man kender fra de gamle centralbanksystemer, som man havde det i Danmark før i tiden. Altså at centralbanken trykker pengene. Der har man været så fokuseret på at holde inflationen nede, at man har sagt, at centralbanken kan sådan set ikke ud og trykke ekstra penge. De ekstra penge må medlemsstaterne ud og låne på markederne. Og det har betydet, at eurozonen er ekstremt afhængig af, hvordan markederne, finansmarkederne, vurderer de enkelte landes kreditværdighed. Så når Grækenlands kreditværdighed pludselig ser skidt ud, så begynder den europæiske centralbank altså ikke at trykke nogle flere euro til dem, så må de ud og låne, selvom renterne er skyhøje. Så man har i hvert fald lavet nogle ordninger, som gør, at man bliver mere afhængig af markederne, og ikke mindre afhængig. At man ikke får kontrol med markederne, men tværtimod bliver mere kontrolleret af markederne. Det kan man også se. Det første, Helle Thorning sagde, da hun underskrev finanspakten, det var ikke, at det er en god dag for de europæiske borgere, hun sagde. Nu sender vi et stærkt signal til finansmarkederne om, at der er styr på tingene. Det er finansmarkederne henviser til med meget af den krisehåndtering, man har lavet på europæisk plan. En idé at lave elektronisk afstemning til Europaparlamentet, så man fik sådan lidt mere slag i bolledejen med nogle holdninger osv., så der kom noget fokus på, hvad det egentlig kunne dreje sig om.
Altså måske flere afstemninger, elektroniske afstemninger, eller hvad tænker du? Eller bare valghandlinger? At man fik sådan nogle øjebliksbilleder af, hvad sker der, så man kunne få engageret folk? Der er jo det der med, at det digitale og det elektroniske, det er jo altid forjættende, for det lyder som vejen fremad, og det lyder som det helt... Det lyder som sådan noget, som gør tingene nemmere og hurtigere og smartere, ikke? Det er bare det med afstemninger, ikke? At anonymiteten er enormt vigtig ved afstemninger. Og derfor de der forsøg, der har været med digitale valg, har været elendige. Og der tror jeg faktisk, at en godt gammeldags pen og et kryds, det er langt hen ad vejen det mest effektive. Fordi problemet med digitale afstemninger, det er, at du skal jo registrere, hvad folk har stemt, uden at det må komme ud, hvem der har stemt hvad. Så hvis man forestiller sig, at man får sådan noget på et europæisk niveau, det kan jeg selvfølgelig godt se et umiddelbart momentum i, men jeg kan også se nogle enorme risici i det, at du opbygger nogle informationer, og hvem skal egentlig tage sig af det? Og så er der noget andet. Hvad med risikoen for, at det bliver hacket? Spørger om det med folkeafstemninger, når man så giver folk dem, så siger de jo nej. Og det, jeg så en artikel for nylig, lavet af den britiske forsker Simon Hicks, som handlede om, hvad der havde skabt opbakning til EU rundt omkring i forskellige europæiske lande. Og der kunne han vise, at da man for eksempel i England havde haft en afstemning, jeg kan huske, om det var i 73 eller 75, ved du, 75, at der havde der været en voldsom 73, diskussion omkring EU, også. Og så der havde været en voldsom diskussion, og så havde man faktisk haft en ret stor opbakning til EU i årene efter det. Fordi man havde fået opmærksomhed omkring det, man fulgte med i, hvad der skete, og den opbakning var så lige så stille og roligt forsvundet, og det samme gjorde sig gældende i Frankrig. Og selv de der afstemninger, den første var meget tæt på at stemme nej, og den anden, hvor man stemte nej, der bare det, at man havde diskussionen, det gjorde, at der var relativt stor opbakning. Og han fremhævede så også Danmark som eksempel på et land med et meget højt informationsniveau og med et meget højt legitimitetsniveau, fordi vi havde haft alle de her folkeafstemninger. Ikke? Så det helt paradoksale, det er, at de folkeafstemninger, som i hvert fald med forfatningstraktaten nærmest endte med at blive dødstødet, ikke? De skaber faktisk den legitimitet, som de selv afviser. Eller at ved at give folk magten, så får du et stærkere Europa. Problemet er bare, at folk tror, at de har så meget magt, at de siger nej, og så trækker systemet sig tilbage, og så får du en Lissabon-traktat i stedet for en forfatningstraktat, og pludselig så er det en europæisk centralbank og Europarådet, der har al magten. Jeg vil bare lige læse kun to linjer op i den her bog af Gerhard Mark, som de startede med at henvise til. Mm-hmm. Gerhard Mark siger, hvis Europa har et problem, der er større end euroen, så er det, at det europæiske projekts demokratiske underskud. Det er lige for næsen af os, og det bliver ved med at vokse, og det vil betyde enden på alle vores drømme. I den her bog fremmaner han et mere dystert billede af situationen i dag, end du gør, og siger, at befolkningernes tålmodighed med det europæiske projekt faktisk er brændt ud. Og at med en kort henvisning til Habermas, man kan ikke basere et forhold udelukkende på penge. Et venskab kan ikke baseres på, at to venner kun er venner, fordi de skal blive rigere af at være venner. Så det, de begge to siger, er, at vi skal Europa tilbage for pengene, og så gør det mere folkeligt. Så siger du i en utrolig god kommentar eller kronik information, at der er en stor modsigelse, fordi de europæiske befolkninger ønsker mere deltagelse, men når så der kommer afstemninger, så siger de nej. Mm-hmm. Og så vil jeg spørge, jamen, er det ikke vores politikers opgave at virkelig komme med nogle forslag, der gør, at noget, der er så åbenlyst udemokratisk, som for eksempel EU-kommissionen, som jo er noget, der bestemmer over os, helt åbenlyst, mm-hmm. Det er ikke noget, vi føler os repræsenteret af, kunne blive afskaffet, så vi endte med at få en egentlig federation uden en kommission af vismænd, der sad lidt op, men føler os repræsenteret af vores politikere, og så fik en egentlig Amerika i Europa uden kommission. Det, du siger med Gerhard Marcks bog, det er en lille bitte bog, han har skrevet om Europa, og den, det er den danske, du har, der kan se. Nå, og den starter med en fantastisk scene, som var faktisk, der må jeg sige, hans pessimisme er rimelig overbevisende. Fordi han beskriver, hvordan han tager tilbage til Wien i starten af det 20. århundrede, lige inden første verdenskrigs udbrud. Og så siger han, hvor meget skrev man egentlig i aviserne, lige inden krigen brød ud, om det, der skete? Og der beskriver han det, som om, at det var bare sådan et stille og roligt sammenbrud, man godt vidste fandt sted, så stod det på side 7,
så stod det på side 10, så accelererede det, så var det på forsiden, men så glemte man det lidt igen. Og at det er ligesom, det er ligesom et langsomt trafikuheld, man har bevidstheden om det, der er ikke rigtig nogen løsninger, man ved, det går den forkerte vej, det kører bare et eller andet sted i periferien, ikke? Og den der parallel til vores det samtidig, synes jeg var meget stærk, og det synes jeg var det, næsten det, det mest uhyggelige ved bogen, det er, at jeg egentlig altid forestillede mig op til 1. verdenskrig, så i 12 og 13, så snakkede man nærmest ikke om andet i hele Europa, og så brød krigen ud, så det nærmest var en kulmination på en stigende koncentration. Men nej, siger han, det er ligesom et kaos, der kører lidt i periferien, som man er bevidst om. Det var det ene, jeg ville sige. Det næste, jeg vil sige, og det er en god parallel til i dag, nemlig, at det kan gå galt, selvom der ikke er katastrofer på forsiden hver dag. Det næste er, EU er jo ikke bygget bare på penge. Altså, når du ser folk bliver forarvet over det, der foregår i Ungarn, så er det jo, fordi det også er et moralsk fællesskab. Der er jo en stærk fornemmelse af, at det vil vi sgu ikke finde os i, ikke? Og på den måde, ligesom det lykkedes i velfærdsstaten, at man siger, okay, vi har ikke de traditionelle sådan organiske fællesskaber, ikke? Men, og det kan godt være, at vi er lidt trætte af det der med at betale så meget skat, især det med, at vi ikke kan gennemskue det, før vi har fået en ordentlig økonomisk dannelse. Men hvis vi ser nogen i TV-avisen, der bliver behandlet dårligt i Nordjylland, så synes vi fandme hjemme på Vesterbro, vi har ret til at blive sure over det, ikke? For vi er et skæbnesfællesskab. Vi vil ikke have, at der er nogen, der bliver behandlet lort i Danmark, fordi vi er et skæbnesfællesskab, ikke? Hvis de er sårede, så er vi sårede, ikke? Noget af det samme er der jo faktisk i Europa. Der er jo en kollektiv indignation, og den kan forekomme hyklerisk, og den kan forekomme småborgerlig, og den er på mange måder dybt problematisk, men den er der i forhold til Ungarn, ikke? Folk bliver faktisk ophidset over, så jeg mener egentlig, at der er en kombination af et meget koldt administrativt økonomisk kredsløb, og så et meget stærkt moralsk fællesskab. Og det er en vigtig, for mig at se, at det er en vigtig ressource. Og da de gav EU Nobels fredspris, der var det jo for at minde om det andet, at vi ikke kun var det første kolde økonomiske fællesskab, men vi også var det stærke varme fællesskab. Så kan man sige, problemet derfra er jo, at det er meget svært at se, hvordan vi kan bruge al den solidaritet og værdifællesskab og sådan noget, vi har til, i forhold til den måde, pengene bliver administreret på, at det nærmest bliver skizofrent. Det nærmest bliver et skizofrent EU, for at bruge et rigtigt Jørgen Steen Nielsen udtryk, at de to ting ikke rigtig kan kultivere hinanden. Og der er det så, du siger, skal vi ikke afskaffe kommissionen, skal vi ikke smide dem ud og så finde nogle andre i stedet? Det tror jeg ikke, men jeg tror, man skal gøre det, at man skal, altså det der med en folkevalgt præsident og nogle folkevalgte embeder, det er altså ikke nogen dårlig idé. Fordi igen, det at du får nogen, der er folkevalgte, det betyder, at du får et ansigt på magten. Og det betyder, at når du får et ansigt på magten, så skal de forsvare det, de gør, og så ved de, at de bliver smidt ud, ikke? Og der vil jeg også sige, det er jo meget sjovere og mere inspirerende for os som journalister at dække nogen kritisk, hvor man ved, at borgernes hammer, den kommer bagefter. Så igen, for mig at se, skab åbenhed og procedurer for det, man kalder for accountability. Så er jeg en stor tilhænger af folkeafstemninger generelt. Jeg tror ikke på det der skrækscenarie med, at det er populisme og kaos, og folk er for dumme. Jeg mener omvendt, hvis man ikke kan forklare noget, der er så vidtgående som finanspakken, hvis man ikke kan forklare det for sin vælgerbefolkning, så er det måske ikke fordi befolkningen er for dumme, men fordi det er en dårlig idé. Spørgsmålet er, om vi af hensyn til, at vi har en ambition om, at EU skulle blive demokratiseret, så skal opgive det nationale demokrati, eller de nationale demokratier, eller forestillinger om, at EU består af nationale demokratier. Altså, om vi skal forestille os en konstruktion, hvor vi har demokrati på to niveauer. At vi afskaffer de nationale demokratier, men så opbygger et andet niveau, som kunne være et floralt demokrati, efter tokammersystem. Det der er kendskærningen i dag, nu har jeg haft den fornøjelse at deltage i en retssag derinde i Højesteret, og det der er kommet ud af den er, at man må sige, at vi har afgivet Danmarks lovgivende magt. Der er måske en procent tilbage. Vi har afgivet den dømmende magt. Blot ikke på ét punkt. Det er stadigvæk Højesteret, der sidste ord i sager, der vedrører grundloven. Ellers er det EU-domstolen, der afgør, hvilke retsakter, der er gældende i Danmark.
og som skal implementeres eller have umiddelbar retsvirkning. Det er også konstateret, at vi har afgivet dele af den udøvende magt. Men der er altså noget, der ligger bagved og er skjult og dækket ind af retsforbeholdet. Det rejser selvfølgelig det spørgsmål. Hvis vi afgiver de tre komponenter, som vores politiske, nationale politiske demokrati består af, totalt, og vi ikke har et demokrati på det europæiske plan, og det ikke er operationelt, og vi ikke føler os delagtige, så bliver demokratiet stillet i krise på to niveauer. Jeg synes, vi er nødt til at overveje meget seriøst, om der er noget der, der skal tænkes endnu grundigere igennem, inden vi sådan giver os for meget ud i. Tak for spørgsmålet. Er vi ved at skabe en demokratisk... Og det er meget godt spørgsmål til dig, Rune Løbberg, fordi du fik jo en Køller Reins demokratistafet, og som du ved, så plæderede han jo faktisk for et tokammersystem. Det første er, at vores institutioner er jo ikke alle sammen demokratiske. Man må forstå, at det vi har i Danmark er ikke demokrati, og det vi har i EU er ikke demokrati, vel? Altså, man må forstå, at den danske forfatning er en blanding af monarkiske, aristokratiske og demokratiske elementer. Derfor er det ikke for eller et imod, vel? Højesteret er ikke en demokratisk institution, det er en aristokratisk institution. Her bestemmer de bedst egnede, ikke? Nationalbanken er ikke en demokratisk institution. I udenrigspolitikken, der har statslederen monarkiske beføjelser, ligesom en konge havde i gamle dage. Bare tænk på Anders Fogh Rasmussen i forhold til Irakkrigen. Så kan man sige, at vi har regelmæssige valg, og vi har forsamlingsfrihed og ytringsfrihed og alle mulige ting. Ikke? Men så derfor må man sige, at det vi har på nationalt niveau, det er en blandingsforfatning, akkurat som vores venner Aristoteles beskrev det. Så må man sige, okay, spørgsmålet er så ikke, vi har demokratiet i Danmark, vi har det ikke i EU. Spørgsmålet er, vi har den her blanding i Danmark. Hvordan kan vi få den samme blanding i EU? Ikke? Og når det er sagt, det har vi så været inde på tidligere, hvordan man får den, men det mener jeg er meget vigtigt at stille det spørgsmål rigtigt. Altså at stille det rigtigt, forstå, vi har de her blandingselementer, og hvad de forskellige elementer kan. Jeg er meget modstander af, at man flytter mere magt over til den europæiske centralbank, for eksempel. Ikke? Det er stærkt modstander af, for jeg mener ikke, der er hverken noget principielt forsvar eller empirisk forsvar for det, som er særlig stærkt. Det næste er så, man må forstå, efter min opfattelse, og Uffe Østergaard, tror jeg det var, der sidste år sagde det, at der er jo ikke noget nulsumsspil om suverænitet mellem EU og det enkelte lande. Det er ikke sådan, at vi bliver mindre suveræne efterhånden, som vi afgiver magt til EU. Vi kan sagtens have et demokrati på alle mulige niveauer i Danmark. Vi kan sagtens have demokratisk selvbestemmelse, hvor der er nogle ting, vi bestemmer, men der er andre ting, vi ikke bestemmer. Lad mig tage et fuldstændigt nede på jorden eksempel, som ingen kan sige ikke er vigtigt, og som vi selv bestemmer. Nemlig spørgsmålet om, hvor mange timer skal vores børn gå i skole. Det er et fuldstændig afgørende spørgsmål for, hvad for en type liv former vi i det her samfund? Hvad mener vi er rigtigt og forkert? Hvad skal vores institutioner kunne, og hvad kan de ikke? Det er fuldstændigt, det er et nationalt spørgsmål, det er et demokratisk spørgsmål. Hvad er så ikke et nationalt og demokratisk spørgsmål? Og der er jeg faktisk også enig med dig i, den alvorlige suverænitetsafgivelse ligger for mig at se i forhold til de to domstole. Både Menneskerettighedsdomstolen og EU-domstolen. Der burde vi have haft folkeafstemninger. Fordi det, vi skal have folkeafstemninger på, det er ikke, når vi afgiver myndighed, men når vi overlader myndighed. Det vil sige, at vi giver magt til andre. Der er enig, der, altså i forhold til den dømmende magt, der er vi mistet. Og jeg tror simpelthen, vi kommer til at bruge den tid, vi havde til at diskutere med Rune Løkkeberg. Så jeg synes, vi skal sige tusind tak. Tak for det.